og velkommen til den her video. I dag skal vi unbox this one, eller på dansk, den her. Og jeg er lidt tørstig, og jeg er snottet med mig, så I ved det. Så i dag holder jeg fri, fordi jeg er sådan forkølet. Mega træls at være forkølet. Meget rosiner til at unboxe. Så først, det kostede 49 kroner. Let's we open. Godt, så jeg har fået en baby lotion. Jeg har fået en shampoo. Åbenbart. Jeg har fået tandstikker. Og jeg har fået hair power eller sådan noget. Ej, det er altså lige nødt til at finde ud af. Jeg kan bare ikke finde ud af at åbne det. Okay, jeg vender lige tilbage, når jeg har åbnet den. Godt, nu har jeg åbnet den, og jeg tror, det er sådan noget, man kan putte i håret eller sådan noget. Ja, jeg er ikke så god til sådan noget. Nå, videre til næste ting. Jeg har en Way of Life i et eller andet. Jeg skriver i kommentaren, hvis jeg ved, hvad det her er. Mega meget glitter i. Sidst, men ikke mindst. Okay, det er den anden mindste, men who care? Det er en roll-on. Og den er til mænd. Godt, jeg har fået en hair power. Jeg har fået fasken tandstikker. Jeg har fået body lotion. Jeg har fået sæbe. Jeg har fået det her, som I skal vide, hvad er. Og ja, sige til mig. Og jeg har fået mandedeodorant. Så like og subscribe, please. Og så ses vi bare i næste video. Husk, subscribe eller abonner, hvis du er fra Danmark. Vi ses. 3, 2, 1. Whoosh!